Hvorfor vaskede Jesus Peters fødder? Jesus vidste, at Peter snart ville fornægte ham 3 gange, og at han ville blive ved med at se synd i fremtiden. Jesus kendte alle sine disciples svagheder og ønskede ikke, at deres synder skulle komme imellem ham og hans disciple. Derfor var han nødt til at lære dem, at alle deres synder allerede var blevet vasket væk. Det var grunden til, at han vaskede sine disciples fødder, Jesus før han døde, og forlod dem, ville sikre sig, at de ville stå fast på evangeliet om hans dåb og også den fuldstændige forladelse af alle deres livslange synder. Vi bør alle forstå grunden til, at Jesus vaskede disciplenes fødder, og hvorfor han sagde, det jeg gør, forstår I ikke nu? Men det vil I efter dette. Først der kan vi tro på evangeliet om at blive født på ny og selv blive født på ny.